Så vil jeg sige velkommen til Tittismagningen her ved hos Bo. Og jeg siger tak, fordi I måtte komme. Jamen, velkommen til dig. Hvad skulle du se siden af? Nej, det er lige meget. Det er meget. Jeg håber, at I lige har Titti her, Bo. Ja, Og så du vil jo ikke have den her. Ja, den er... Den snukker jeg. Og så åbner vi min her. Så. Hvad fanden skal den frem for? Det går til i Claus. Nå, jamen, vi er jo heller ikke Titti, Claus. Nå, der er vi i dag. Okay. Den er fint, Vi leger Titti, Claus. Den er fint, Claus. Og så er vi inspireret af Claus. Ja. Og jeg synes, du skal smage den her. Jamen, jeg tror, jeg vil prøve den der i dag. Den skal du smage, og vi skyller den lige. Så lægger vi dem her væk. Ja, ligesom chefen. Så. Og du er jo ikke så god til, som jeg er, Ja, den er... bilder jeg mig ind. Så Jeg er jo nybegynder nu. jeg tager lige den store selv, Ja. kan man sige. Så. Skål. Hvad når med tog, det kører, eller hvad? Det ved jeg ikke, det ser vi. Skål. Skål. Ja. Den er god. Den er god, ja. Den er god. Skal vi have en mere, mens vi er i gang? Nej, den ene er jo godt. Nej. Det er ikke det? Nej, jeg skal ikke have flere. Nej. Fordi toget, det er kørt. Jeg vil bare ligesom vise, at nej, det er ikke noget at snakke om. Ja, det er ikke noget at snakke om. Nej. Det er så Tittismagningen. Ja. Har du et tog, der kører? Ja. Det har jeg ikke slået på endnu. Men som jeg siger, habanero, det er jo for begyndere. Ja, jeg har habanero, der er ingen krudt i. Nej, så vi skal have fat i noget stærkere. Hvordan er det så ud? Bare godt.